Velkommen til News 24, hvor vi i dag vil snakke om John Locke. John Locke, engelsk filosof, læge og psykolog. Født i Rington ved Bristol. Fra 1652 studerede han ved Christ Church College, Oxford University. Fra 1659 var han tilknyttet universitetet, som underviser i moral, filosofi og klassiske sprog. John Locke blev født 29. august 1632 i et lille gårdhjem tæt på kirken i Rington, hvor han samme dag blev døbt. Han flyttede sammen med sine forældre til en lille handelsby i Pensford. Det var her, han tilbragte sin barndom og påbegyndte sin dannelse. Da Locke blev 15 år, blev han sendt til den prestigefyldte skole, Westminster School. Hans skolegang blev sponsoreret af Alexander Popham, Lockes fars gamle kommandør under den engelske borgerkrig. Efter han havde færdiggjort sin uddannelse her, blev han optaget på Christ Church School i Oxford. Locke var en god student, men han var meget irriteret over pensummet, der primært indeholdte den gamle materialistiske lære. Igennem en ven fra Westminster blev han introduceret til de medicinske og filosofiske eksperimenter, andre universiteter forsøgte sig på, blandt andet Royal Society, en klub for videnskab, som han senere blev medlem af. Han fik sin første kandidatgrad i 1658 og fik senere en bachelor i medicin, hvilket han uden synderlige problemer fik, eftersom han havde brugt utrolig meget tid på at studere medicin på Oxford og havde arbejdet med en gruppe dygtige forskere. Han mødte denne gruppe igennem Lord Anthony Ashley Cooper, som kom til Oxford for at få en behandling mod leverinfektion. Lord Cooper var meget fascineret over Locke og hyrede ham til en forskergruppe. Det var imens han arbejdede for Lord Cooper, at hans filosofiske tanker begyndte. Man mener, at det var mødet i 1671, der startede det hele. Hvad mødet handlede om, ved man ikke. Men der bliver refereret til i Lockes bog, som udkom senere. Det var alt, hvad vi havde for denne gang, og vi ses næste mandag.